Hej. Så vil jeg byde velkommen til den første foie gras-smagning. I dag skal vi smage en foie gras fra Langes, produceret af Lafitte. Det er en blok foie gras, som er lavet ved, at det er sådan en ande foie gras, det her, ikke gås. Jeg synes sådan her ud, det kan være, hvad de skulle vise. Sådan en fin lille blok her. Kommer i en dåse. Og den er lavet ved, at inderne er blevet tvangsfodret med majs, velling og andre gode sager, som gør, at deres lever vokser til fuldstændig udimensioneret størrelse. Oplager en masse smag og fylde fra tvangsfodring. Og så tager man leveren ud, og typisk vil man lagre den i en blanding af krydderier, og måske lade den trække lidt i noget ammoniak og lidt forskelligt. Den her, der er ikke ammoniak, den her er anderledes ved, at den består af leverstykker, som er presset sammen til sådan en, den her postejagtige form. Og den består vel sådan set af omkring 30% af det lever. Den skal vi smage i dag, og det glæder mig rigtig meget til. Og jeg har spætkiks, sådan neutrale, faste, udgør en god lille mundfuld. Og på den vil jeg så påføre foie grasen, og den er jo meget creme, det er jo meget fed. Altså, det er jo det er også det, der gør det så lækkert, ikke? Altså. Så nu vil jeg smøre et godt stykke på, og så har jeg noget salt her, noget maldon, fingersalt, som jeg lige vil give den et lille stykke. Du kan se, hvordan saltet fordeler sig fint på foie grasen, ikke? Og så har jeg noget herover, noget fint marmelade-agtigt noget af det, men der er også lidt sennep i, og lidt citron og lidt lækkert. Så den er relativt sød, men har så også en lidt kras bagkant på, og lidt syrlighed på grund af citron. Den vil jeg lige drysse på, for at give den sådan et herligt modspil til den relativt fede foie gras. Og den er vel ikke større, end den kan komme i munden på en gang der. Så nu er det bare at sige velkommen til den første foie gras-smagning. Ja, jeg kan godt smage den. Jeg synes, at kiksen er lidt for kraftig, men jo, nu tror jeg godt igennem på varen. Den er jo, altså det er jo blok foie gras, det må vi sige i øjnene, og det er ikke top dollar foie gras, men den tror jeg godt igennem. Den er cremet, den lækker, og man fornemmer smagen af den tvangsfodrede slem. Så en god oplevelse. Jeg tror, jeg vil tage mig nogle flere mundfulde af den, og så ønsker jeg alle sammen en god første sip og en glædelig jul.